Hej og velkommen til. Mit navn er Christian Lilleholdt Hansen, og jeg er bygningskonstruktørstuderende i Næstved på Erhvervsakademi Sjælland. Undervejs i det her studie, der kommer der nogle udfordringer, og jeg vil ikke sige, det er den endelige løsning, men nogle af løsningerne, som vi kommer frem til på studiet, vil jeg gerne dele med jer. Lige den her video handler om trapper, som vi tegner i Revit 2016. Det vi skal gennemgå, det er lige kort kravene til trapper, som står skrevet i bygningsreglementet. Og den vi kigger på, det er BR15, som er den sidste nye lige pt. Så går vi over i Revit og kigger på de forskellige typer trapper der er. Der er komponentbaserede trapper, og der er sketchbaserede trapper. Jeg vil ikke komme så meget ind på, hvad fordele og ulemper er på det. Til sidst så vil jeg komme ind omkring en case, som er relevant for mit studie lige nu. En kvartsvingstrappe, som det hedder. Men hvis vi starter med at gå ind på bygningsreglementet, så kan vi jo gå herind, og for lige at tage den helt fra start af, så går vi ind under bygningers indretning, vi går ind under adgangsforhold og tilgængelighed, og fælles adgangsveje. Og så nede i stykke 4 her, der står der noget interessant om trapper. Trapper i fælles adgangsveje skal have en hældning, grund og stigning, der gør dem lette og sikre at gå på. Trappers stigninger må ikke være større end 18 cm. På ligeløbstrapper, kvart- og halvsvingstrapper må grunden ikke være mindre end 28 cm. I beboelsesbygninger dog mindst 25 cm. Trapper, bla bla bla, det er ikke interessant for os lige nu. Hvis vi går over i Revit, så har jeg lavet en lille sandkasse her, hvor vi kan lege. Det er sådan, at der er to forskellige typer trapper på engelsk, og i Revit her, der kalder vi det Stairby Component og Stairby Sketch. Hvis vi lige starter med Stairby Component, fordi det er sådan en let og hurtig måde at lave tingene på. Hvis vi bare skal have en lige trappe, så tager jeg lige at gå over i mit plan. Så er det ret nemt at bare tegne. Hvis vi starter fra en ende her, så viser den nede i bunden her, hvor mange vi har kreeret, og hvor mange der er tilbage. Hvis vi for eksempel stopper den her, går over og kører tilbage her, så siger den nu, at der er 0 remaining, det vil sige, at nu er vi nede ved bunden. Så kan vi så tegne en landing imellem, og det har den faktisk automatisk gjort. Hvis vi så trykker OK til det, så kan vi gå over i 3D og se, at vi nu har kreeret en trappe. Problemet er, at den vender forkert. Det kan vi ret hurtigt løse ved at gå over i vores plan igen. Og så er der sådan en lille fin pil her, som vi lige kan vende den om med. Så kan vi gå over og se, at nu passer den. På samme måde kan vi tegne runde trapper forholdsvis hurtigt. Det vil jo typisk kræve, at man har lidt plads at arbejde med. Det kan vi gøre på den her måde. Ved at starte der. Og vi sætter først en radius, og så sætter vi et startpunkt og kører ned, indtil vi er færdige. Og man kan også base level styre herover, hvordan trappeforløbet skal være. Vi prøver at trykke OK, det er garanteret forkert igen. Men så kan vi rette det til. Ganske rigtigt, så er det forkert igen. Så vi går tilbage i vores level og trykker på pilen, og den er rettet med det samme. Så den passer. Vi kan lige se den her overfra også.
Det er sådan, at hvis man tegner en komponentbaseret trappe, så kan man konvertere den til en sketchbaseret trappe. Man skal dog være opmærksom på, at man ikke kan konvertere den tilbage igen. Nu skal vi lige se, om jeg kan finde den der pil, så vi kan få fat i den. Jeg skal lige gøre den færdig først her. Sådan der. Det gør man simpelthen ved at sige edit stairs, og så skulle vi gerne kunne markere den her og converte, og den giver os så en meddelelse om, at der er point of no return, hvis vi gør det her. Det vi så kan gøre nu, det er, at vi kan sige edit sketch, og så kan vi nu se den her nye måde, hvor man kan lave den sketchbaseret. Vi kunne for eksempel prøve at flytte den her, og så se hvad der sker. Hvis vi gør sådan der, og vi sletter den anden side, og spejler den over den her akse. Jeg kunne egentlig bare have valgt aksen, men det finder den nok ud af. Og nu kommer vi lige ind på et nyt punkt her. Første og sidste trin skal være lukket med forløbet. De grønne streger er riseren, altså forløbet i trappen, og de sorte streger er trin. Men så længe de sidste i enderne her passer, så finder den selv ud af at tilpasse de sidste. Det er meget smart. Nu kan vi så gå ud og se i vores trappe, at den så har det her nye forløb. Det var så lige lidt om, hvordan man konverterer fra komponentbaseret til sketchbaseret. Hvis vi så tegner direkte i sketchbaserede trapper, det kan vi gøre på den her måde, og der kan vi faktisk køre den sådan fuldstændig i fri form, som vi har lyst til. Vi kan starte i toppen. Vi kan faktisk lave en rund trappe her. Så kan vi tage forløb her. Tage noget sjov leg. Den er ikke så glad for at bruge det her værktøj. Det slipper vi da bare nemt og fint udenom så. Det her værktøj, det giver altså noget plads til noget fri leg, men det giver altså også nogle udfordringer, fordi Revit er ikke sådan 100% færdig med de her trapper her, så det kan godt blive lidt noget knald en gang imellem. Men hvis vi laver nogle trin her, så sørger vi jo så lige for, at den sidste passer. Og vi kan lave nogle små sving. Dem kan vi jo så pikke line på, og så sige, lige nu er der jo masser af plads, så vi overholder bare de her krav til de 28. Vær opmærksom på, at den godt kan give en alarm, hvis hvad skal man sige, at I kommer til at sætte dobbelttrin, hvis der kommer en der, så kan den ikke generere trappen. Jeg trykker lige Ctrl-Z og fortryder den der, og så fortsætter der nedad. Og her kan vi stadigvæk følge med i, hvor mange trin vi har lavet, og hvor mange der er tilbage, for vi er ved vejs ende. Og vi er sådan ved at være der nu. Så kan vi så samle den der med den der, og den der med den der. Det er jo trods alt kun enderne vi skal lave. Vi trykker OK. Nu får vi så en advarsel. Man kunne lige se, at den var markeret med orange. Ved at der er et problem med de her forskellige former, når vi tegner sketchbaseret, og egentlig også når man laver komponentbaseret, hvor den har forskellige profiler. Den kan bedst lide, at man har et ensartet profil hele vejen ned. Jeg kan se, at den her trappe, den igen vender forkert, så vi går lige over i level 1. Vælger den,
og trykker på den lille pil. Og nu skulle trappen så være vendt om. Det er en af de ting man kan med sketchbaserede trapper. Hvis vi så går videre til en specifik case, hvor vi har begrænset plads. Det kunne for eksempel være en entré i et almindeligt hus. Det skal lige for en god ordens skyld vil jeg lige demonstrere, at jeg kører med en levelhøjde på 2700 mm. Og jeg har fra væggen og over til mit dæk på næste level, der har jeg 38-75 mm. Og så har vi også nogle begrænsninger i forbindelse med en dør, som gør, at vi ikke kan køre alt hvad vi vil den der vej. Vi starter med at lave en sketchbaseret trappe fra start af, og det kan vi forholdsvis hurtigt starte med at sige, at vi laver et boundary, altså rammen til trappen på den her måde. Og vi siger bare pick line, og vi ved jo, det kan vi jo så lige vende tilbage til, der står jo også, at vores trappe den skal være 1 meter bred et eller andet sted herover. Der står i op til 2 families hus, der er der en fri bredde på mindst 90 cm, men vi forholder os lige til, at det er 1 meter i bredden den her gang. Så vi laver et offset på 1000 mm. Sådan der, og vi kan lige rette den der til. Jeg bekymrer mig ikke så meget om længden på det her endnu. Det koncentrerer vi os om bagefter, når vi har fået lavet svinget. Så skal jeg have lavet nogle trin, og jeg starter lige med at tegne det første trin her. Og i den her forbindelse har jeg ikke så meget plads, så der har jeg oprettet en ny family. Det kan vi gøre ved edit type, og så duplicate, og så lave en ny, og der skal man selvfølgelig lige huske at rette parametrene her. Men hvis vi sætter den her, så lige se om jeg kan snappe på, eller så laver vi bare et offset på 200, det var ikke 502, 250, sådan der. Og så kan vi pick line dernede af med samme offset. Vi kører ellers bare dernede af. Da vi sådan er begrænset med plads, så vil jeg ikke lave et rapport her. Så derfor så laver vi en kvartsvingstrappe, hvor trinene følger med rundt i svinget her. En nem måde at gøre det på, det er at sige, hvis vi lige går et step tilbage her, så siger jeg, at den vil jeg gerne spejle over vinkelaksen her. Så jeg tegner lige sådan der. Så får jeg et trin herover, det vil sige nu er de ens på begge sider af hjørnet her. Det vi så kan gøre, det er, at vi kan trække en linje op her og lave nogle trin. Jeg ved, der er 90 grader rundt i det her sving, og hvis jeg mangler 4 trin, så skal jeg dele det med 5 for at få det til at gå op. Og hvis jeg deler 90 i 5, så giver det 18 grader per trin. Så jeg tegner det første trin her ud fra det her udgangspunkt herude, og trækker den ned i 18 grader. Sådan der. Jeg ved så, at næste trin skal være 18 grader lige så. Og dem lægger jeg så oven i de første 18 grader, fordi den lægger sig op til den vinkelrette her. Så vi går i 36 grader. Og så gider jeg sådan set ikke at regne mere, så jeg laver lige samme trick igen med at trække en spejlingsakse nedover her. Sådan der. Jeg trækker dem lige for en god ordens skyld fri af hinanden her, fordi det kan godt drille lidt, at de snapper over, og faktisk kan hele det punkt her flytte sig rundt. Så jeg frigiver dem lige fra hinanden her.
Og igen, jeg behøver ikke at ramme boundary linjen, fordi den selv finder ud af at rette det til, så længe det er. Fik jeg lavet noget rod her. Sådan der. Og vi retter lige det sidste trin til. Vi skal lige fange den der. Og der. Og så er vi sådan set klar til at generere vores trappe. Og igen løber den forkerte vej. Så vi gør lige sådan der. Og så kan vi se, at vi har genereret en fin trappe. Så har vi så nogle problemer med gelænder. I det her tilfælde vil jeg nok bare fjerne det her gelænder herover, da vi har en væg, som man ligesom kan støtte sig til. Så har vi en helt anden udfordring her. Jeg vil nok lige starte med at slette dem her og lave 2 separate gelænder. Det kan vi gøre løst ved igen at gå i Architecture, samme fan som vi laver trapperne, og sige Sketch Path, og så skal vi lige over i level 1 igen. Og det er forholdsvis nemt, fordi nu laver vi 2 separate, og læg lige mærke til at jeg har et offset på minus 125. Hvis den står i positiv, så vil den lægge sig på, skal vi lige se om jeg kan få den til det, så vil gelænderet lægge sig på ydersiden. Det er vi ikke interesseret i. Hvis det driller at den ligger på ydersiden, så er det der vi kan ændre det. Jeg gør den her færdig og laver en tilsvarende til den nederste del af trappen. Vi gør lige sådan der. Nu skal vi lige starte med at have dem sat op. Nu har jeg jo fikseret dem til mit level 1 hernede. Men vi kan ret nemt flytte dem ved at markere gelænderet og sige pick new host og tryk på trappen. Og så får vi gelænderet flyttet op til. Og det samme gør vi med den lille del her. Nu kunne jeg sagtens begynde at prøve på at få det her samlet, og jeg kunne også have lavet det i et stykke og få lavet det sving rundt her. Men det driller lidt. Og den bedste løsning jeg er kommet frem til er simpelthen at lave en post eller en balystre eller en søjle eller hvad man nu vil kalde den. Det kan vi gøre ved at gå i vores plan her, og så skal vi have tegnet et referenceplan. Det gør jeg i Architecture, og så helt over i hjørnet her, der er der en der hedder referenceplan. Og jeg starter lige fra midten her og kører 45 grader ud. Hvorfor det er 45 grader, det kommer jeg lige ind på lige om lidt. Vi forlænger den lige, den her. Jeg navngiver den lige og siger at det er hjørne trappe. Man kan jo kalde den hvad man vil, men det hjælper os lige om lidt når vi skal tegne den. Jeg laver også lige et section view, så jeg har et arbejdssnit at gå ud fra når jeg skal tegne min hjørnesøjle lige om lidt. Så vender lige den her rundt. Det vi så kan gøre nu, det er at vi kan lave en model in place component. Og i det her tilfælde vil jeg vælge en søjle, og så kalder vi den for trappe hjørne. Det vi så gør, det er at vi tegner et revolve, altså en rund form ud fra et profil. Men først skal vi have valgt et referenceplan, og det gør vi ved at sige set. Og nu får vi den her dialog om hvilket workplane vi skal arbejde i. Og der har jeg jo givet den hjørne trappe referenceplan. Det var det plan vi lavede før. Nu giver den så en meddelelse om at vi ikke kan tegne fra det her view,
Men jeg har oprettet et section view, som jeg kan bruge til at tegne fra. Nu får jeg så nogle problemer med, at jeg ikke kan se højt nok, så jeg skal lige ud og have rettet mit section view, så jeg kan få det hele med. Og vi prøver lige igen. Model and place, columns. Trappe hjørne. Og vi sætter referenceplanet igen. Det jeg så gør, det er at gå ind og vælge Revolve, og først så skal vi have en akse vi tegner omkring. Og jeg ved at hjørnet af min trappe den løber her, så jeg følger den her linje op. Og sætter den i en tilfældig højde. Og så vælger jeg boundary line bagefter. Og hvis nu vi siger at vi gerne vil have et profil der er 120 mm bredt, så skal jeg jo så gå ned på det halve for at lave en radius. Vi arbejder kun ud fra den ene side og arbejder inden fra midten. Det her det er vores center af vores runde profil. Jeg vælger pick line, og så har jeg sat et profil. Nu har jeg egentlig en cylinder rundt om min akse. Nede i bunden her vælger jeg så at tegne et bundprofil. Og jeg skal lige have taget mit offset fra. Så trykker jeg escape. Og siger, laver et lige profil der. Og vælger et profil der ser cirka sådan ud. I toppen er der så plads til lidt mere fri leg. Jeg trækker lige den her lidt ned. Der kunne man jo lave et fint profilmønster. Og et godt værktøj til det er den her oppe der hedder Tangent End Arc. Hvor vi så kan starte med at køre ind. Vi skal lige sørge for at være fri af gelænder, og vi skal også huske at tænke på at gelænderet fra trappen fortsat op, om muligt godt kan sidde en lille smule højere. Og vi er helst interesseret i at have lige profiler, der hvor der er trappe og hvor der er understøttende profil. Så jeg starter med at lave et indadgående, et udadgående. Nu får jeg så nogle problemer. Sådan, vi skulle gerne være back on track. Jeg tror simpelthen det profil jeg fik lavet indadgående drillede Revit lidt. Men vi skulle gerne være kørende igen. Og man kan så fortsætte op sådan der. Og det her det er jo altså bare fri leg, hvordan man nu har lyst til at lave sit profil. Og jeg prøver at lave sådan 2. Jeg har ikke de fine ord for hvad de hedder. Og vi ender der. Det vi så lige skal have gjort, det er at vi skal have lukket den her profil, ligesom med så mange andre ting i Revit. Så vi kører lige ned i bunden. Sådan der. Og trykker OK, og nu har vi fået genereret vores model, som vi så passende kan gå over og se i 3D også. Sådan der. Sådan kan man lave et fint profil, og det er den bedste løsning jeg lige kan komme på til de her hjørner, for de kan altså godt drille. Alle videoer kommer til at ligge inde på min egen hjemmeside christianlilholt.dk, og der ligger også
mit portfolio. Men ellers så ligger der værktøjer til byggetekniske sider og producenter, og så vil der på sigt komme flere videoer, og den her video vil også komme til at ligge inde på den her side. Så tak fordi I kiggede med.